grønne kasser, de står foran alle kontorerne i EU-parlamentet her i Bruxelles. Dem bruger vi til at flytte vores papirer til Strasbourg. Det er nemlig sådan, at vi arbejder primært her i Bruxelles, men 12 gange om året, der rejser EU-parlamentet til Strasbourg. Det foregår ved, at vi fylder kasserne, så bliver kasserne samlet sammen og sendt med lastbil hele vejen til Strasbourg i Frankrig. Der er 2.500 kasser alt i alt. Dagen efter om mandagen, der følger vi EU-parlamentarikerne så med. Der er 4.000 parlamentarikere, personlige assistenter, politiske rådgivere, tolke og meget andet. Derudover kommer selvfølgelig alle lobbyisterne, som følger EU-arbejdet rigtig tæt. Når vi så har været i Strasbourg i 4 dage, ja, så pakker vi det hele sammen igen om torsdagen og sender rejsecirkuset tilbage til Bruxelles. Det koster alt i alt ca. 850 millioner kroner om året og mindst 10.000 ton ekstra CO2-udledning. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Og faktisk er der et flertal her i parlamentet for at lave det om. Problemet er bare, at det står i Lissabon-traktaten. Og det betyder, at alle lande skal være enige, før vi kan forandre det. Og Frankrig, de blokerer. I Folkevalget mod EU synes vi, det er fuldstændig vanvittigt, og vi ønsker at stoppe rejsecirkuset. Hvad synes du?